Her kommer nogle facts, så du kan lære mere om stinkdyret. Vidste du, at stinkdyret er på størrelse med en kat, der vejer 1,5-5 kilo og lever i Nordamerika? Stinkdyret er slet ikke kræsen og spiser næsten alt, den kan finde. Men den kan bedst lide insekter som græshopper, biller og larver. Men den kan også godt spise frugt og fugleunger, fugleæg og mus. Stinkdyret er en vaskeægte stinkbombe. Hvis stinkdyret føler sig truet eller bliver bange, kan den vende numsen mod sin fjende og sprøjte en væske ud, som stinker af rådne æg. Den kan sprøjte så langt som 6 meter, og den kan lugtes flere kilometer væk. Stinkdyret sprøjter med en kirtel, der sidder lige under halen. Som om kirtlen var en vandpistol, så kan stinkdyret indstille, om der skal komme en støvsky eller en stråle ud. Når et stinkdyr møder et rovdyr, så stamper det først advarende i jorden. Hvis det ikke er nok, så rejser det sig op på forbenene og peger halen i retning af rovdyret. De fleste rovdyr ved godt, at man skal have respekt for stinkdyret. Nogle stinkdyr lever i det nordlige Nordamerika, hvor vintrene er kolde og snefulde. Her kan stinkdyrene som bjørne gå i hi i en hule og lægge sig til at sove i 5 måneder i træk. Hunderne lægger sig sammen i en stor bunke for bedre at kunne holde varmen. Man har fundet op til hele 19 sovende hunder sammen. Hannerne sover aldrig sammen med andre hanner. Man kan godt finde på at blande sig med hunderne. De fleste stinkdyrsarter er ikke truede, men nogle få er sårbare. Tidligere har man betragtet det som et skadedyr, og mange er blevet slået ihjel med både gift og fælder. Stinkdyret er også blevet jaget for sin pels.